Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til kunstkalenderen. Man sidder jo med en helt klar fornemmelse af, at Elisabeth har haft travlt. Kunsten skulle sælges, hvor kunsten kunne sælges, og så havde hun 9 børn. Havde hun 9 børn? Ja, hun havde 9 børn. I dag skal vi kigge på Elisabeths børn og om kunsten gik i arv. Havde hun 9 børn? Ja, det havde hun. Og det var Caroline, Thorald, Marie, Harald, Agnete, Karen, Louise, Sofie og Holger. Caroline og Karen dør meget unge. Caroline som 2-årig, Karen i barselssengen. Thorald er her afbildet nærmest i et italiensk setup. Det er fra det år, hvor han bliver født, at han er malet på den her måde, og hun har været jublende lykkelig, fordi det var samme år, 1848, hvor Elisabeth mister Caroline. Det her er Louise og Marie. Louise og Marie var psykisk udfordret og var ofte placeret fra hjemmet, og de dør begge to. Altså senere end Elisabeth, men på Sankt Hans Hospital. Agnete er født Agnete, og det bliver hun ved med at være, men hun bliver så også gift med hr. Læsø, det vender vi tilbage til. Her har hun sin fars hat på og vandrestok. Og her er vi Sofie. Der er jo flere børn, der bliver brugt som modeller for Elisabeths malerier. Sofie har hun også på den her seng. Det er bryllupsgaven fra Elisabeth til Sofie og Emil. Hun bliver gift med Emil von Holstein-Rattlau, og her er Sofie skildret som en havfrue, og Emil herover som en havmand. Ja da, børnene betyder utrolig meget for Elisabeth, og her har hun skildret den nytilkommende. Det er Sofie her, så er der Marie, Agnete og Louise, der kigger. Kun se, ikke røre hedder værket, og så ligger dukken hernede og bliver noget overset. Så er der Harald, som stod Elisabeth meget, meget nær. Han bliver kun 26 år. Elisabeth udgiver en bog om Harald. Det er en mor, der her skriver erindringerne om sin søns liv. Mangt et ømt ord vi vidner herom, men nu han er død, betragt dem da som blomster, strøget på den kæres grav. Og så er der Holger, den sidst tilkommende, der ses sammen med sin amme eller barnepige. Gik de i forældrenes fodspor? Ja, til dels. Thorald, han blev musiker, meget anerkendt, og skaber faktisk også et særligt nodesystem, som så ikke lige slår igennem, men han var anerkendt musiker både herhjemme og tager også til USA. Så er der Harald. Harald bliver meget vel modtaget som maler, og som jeg tidligere har været inde på, så bliver han fremhævet i English Female Artist. Ikke at han er female artist her, det er hans mor, men han bliver fremhævet, fordi på det her tidspunkt bor han i Konstantinopel, Istanbul, og er meget, meget anerkendt og udstiller også i London. Det her er et af de sidste værker fra hans hånd. Det er faktisk et samarbejde mellem Elisabeth og Harald. Elisabeth har ligesom lavet kompositionen, og Harald har været nede og lave fiskene. Så er der Agnete. Agnete bliver gift med kaptajn Albert Frederik Læsø, som havde udmærket sig i den franske hær. Han er professionel soldat og tager engagement hos shahen i Persien, og der er de så i 5 år, og senere bliver han ansat ved det indiske udenrigsministerium. Så Agnete, hun følger den over fra moren, at hun rejser, og hun skriver, og hun tegner. Det her er en bog, hun udgav fra Persien, fra hendes år der, og da de så vender tilbage til Indien, skriver hun haremsbesøg og jungleliv i Rajputana,
som er i den nordlige del af Indien, og hun skriver også en glimt af Hindustan, som er et datidigt udtryk for Indien. Og så er der Holger. Holger maler også, er relativt dygtig, men knap så anerkendt som Harald. Men Holgers søn, Jens Adolf Jerichau, han hedder så det samme som sin farfar. Han indeholder jo en anden tid, en modernisme, hvor man lader farverne få lidt mere frit slag, og hvor man også kigger mere på de geometriske former, hvordan kan de spille sammen. Han er utrolig anerkendt også i dag, og de her værker, som bliver solgt for mange, mange penge. Han dør desværre ret ung. Hun havde som udgangspunkt 9 børn, og flere af dem fulgte efter hende. De dykkede også ned i kunstens skattekiste og lod sig inspirere. Og dernede er der altid noget. Der er aldrig ingenting.